eller noget langsomt. Eller noget, noget. Ingen har taget. Og jeg misser også taget. Jeg misser også taget. Ja, det er mit tæt. Ja, der vil have noget. Jeg fik en. Der er nu kat. Der er lige til en. Der er Han er der. Han er lige der. Han er der. Der sidder Bjørn. Down Bjørn. Han er der. Det var 2 timers rød for os. Oh my god. Oh my god. Holy shit. Bro. Oh my god! Ain't no way, babe! Ain't no way!